Lidt fast i det her så er det fordi der er en øh, forøget risiko for netop folk gravide hvis de bliver smittet og får øh, covid-19 øh, sygdom. Så det er vel relevant nok at spørge om i har været lidt for tunge i øh, i bagdelen groft sagt i forhold til åbenbart det pres som vi kan se nu letter fra de kvinder der nu kan få vaccinen øh, og er gravide. Ja, og det er bestemt et relevant spørgsmål, Claus, og det er fuldstændig korrekt, at uh, både fødselslægerne og jordmøderne herhjemme har presset på uh, de sidste par måneder for, at vi skulle træffe en beslutning. Og noget af det, de blandt andet har argumenteret for, det er den uh, øgede risiko, som gravide har for at få et alvorligt forløb af corona, hvis de skulle blive smittet, og det anerkender vi fuldt ud. Vi har så på den anden side af vægtskålen jo uh, også skulle være helt sikre på, hvad der kunne være af eventuelle bivirkninger og, og mulige skadevirkninger, før vi kom med en meget stærk anbefaling. Og, og det har vi godt kunne vente på, fordi vi har jo stået en rigtig god uh, situation med corona, hvor man skal fastholde, at uh, den enkelte gravid kvindes risiko for at blive smittet og blive alvorligt syg med corona i Dan, dagens Danmark, den er meget, meget lille. Det er omkring en halv procent af de gravide, der får corona, er det er måske kun en halv promille, som bliver alvorligt syge af den i den aktuelle danske situation, og måske endda endnu lavere end de tal, jeg lige har nævnt. Men på trods af det, så, så synes vi, at der er helt klart nu, når vi har kigget ned i særligt de amerikanske og skotske og israelske data for sikkerheden, at, at nu er balancen i orden. Det er derfor, vi kommer med vores meget klare anbefaling. Det er omkring en halv procent af de gravide, der får corona, det er måske kun en halv promille, som bliver alvorligt syge af den i den aktuelle danske situation, og måske endda endnu lavere end de tal, jeg lige har nævnt. Det er omkring en halv procent af de gravide, der får corona, -air. det er måske kun en halv promille, som bliver alvorligt syge af den i den aktuelle danske situation, og måske endda endnu lavere end de tal, jeg lige har nævnt. Det er omkring en halv procent af de gravide, der får corona, -air. det er måske kun en halv promille, som bliver alvorligt syge af den i den aktuelle danske situation, og måske endda endnu lavere end de tal, jeg lige har nævnt.